korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Oliver, Nikolaj, Bode, Rosendal. Oliver Nikolaj Bode Rosendal, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre? Ja. Tror du på Helligånden? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Oliver Nikolaj Bode Rosendal, jeg døber dig i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som du har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse, han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evigt.